Sådan rendyrkes en bakteriekoloni. Her har vi en agarplade med vækst af bakterier, og hvis vi skal have rendyrket en af de her bakterier, så bruger vi en hvid podenål, og så prikker vi ned i toppen af den bakterie, vi gerne vil have rendyrket, og overfører den til en ren agarplade. Men før vi går i gang med det, så vil jeg lige vise jer, hvordan man stryger bakterien ud på den rene agarplade. Man tager agarpladen op i hånden, og så laver man først et tæt strøg, der fylder cirka en tredjedel af agarpladen. Så drejer man agarpladen og laver nummer 2 strøg, som går ind og rører det første strøg hele vejen ned igennem. Så drejer man agarpladen igen og laver det sidste strøg, som kun rører nummer 2 strøg en enkelt gang heroppe i top. Og så stryger man ellers ned igennem her. Sådan. Og grunden til, at man gør det sådan, det er, at man får færre og færre bakterier i strøget. Og på den måde er det nemmere at vurdere, om det rent faktisk er en ren koloni, man har fået med over, og også om den ser ud, som den skal. Lad os prøve det med en rigtig podenål og en rigtig bakterie. Hvis vi nu siger, at det er den bakterie, der ligger her, vi er interesseret i at rendyrke, jamen så prikker vi ganske forsigtigt ned i toppen af bakterien. Tager vores rene agarplade, og så laver vi det første tætte strøg herover, som skal fylde cirka en tredjedel af agarpladen. Så drejer vi den og laver nummer 2 strøg, der går ind og rører hele vejen ned. Og de her strøg, de skal altså laves med let hånd, ellers så kommer man til at ødelægge agarpladen. Og så laver vi det sidste strøg, som kun rører nummer 2 strøg en enkelt gang, og som ellers ligger på resten af agarpladen, uden at røre de andre strøg. Når I rendyrker jeres bakterier, skal I være opmærksom på, at podenålen I bruger har været i kontakt med en bakterie, og derfor smides den selvfølgelig direkte i affaldsspanden, uden at have kontakt med andet i laboratoriet.